Lige nu kører vi 50% på et 12 måneders abonnement på vores online hundetræning, som vores online univers, som indeholder godt og vel 500 videoer og mere end 20 kurser. Alt sammen lavet til, at du kan få en høflig familiehund. Det gælder både, hvis du er nuværende kunde og har tænkt dig at forlænge dit abonnement, så kan du se hernede, hvordan du gør. Men det gælder også for nye kunder, som måske har kigget og godt kunne tænke sig at blive en del af de mere end 15.000 andre kunder, vi har haft igennem vores online univers. Man kan både betale via MobilePay eller på linket hernede, men kig, og så synes jeg egentlig bare, at det cutter vi lige ud, så cutter vi lige om lidt. Det synes jeg klart, at hvis du har oplevet udfordringer med din hund, eller egentlig godt kunne tænke sådan lidt mere struktur på din træning, at du skulle melde dig til, og så giver vi dig alle de redskaber, du overhovedet kunne have brug for. Har du spørgsmål eller andet, jamen så skriv gerne en kommentar hernede, så skal vi være klar til at hjælpe dig. Du kan altid også ringe og skrive, det kan du også se hernede. Og ellers så vil jeg håbe, at vi kan byde dig velkommen til Danmarks største online hundetræning.